Klimaet og vejret forandrer sig. Havene stiger og oversvømmer lavt liggende områder. Voldsommere storme og hårde skybrud kræver nye kloakker og renseanlæg. Det kræver også, at vi tænker os om. Samtidig bliver rent vand mere og mere kostbart. Fordi der kommer flere mennesker på jorden, byerne bliver større, flere mennesker i verden får køkken, bad og vaskemaskiner. Industri og landbrug vil kræve mere vand, fordi der skal produceres stadig mere. Vi bliver nødt til at tænke over hver dråbe, vi bruger. Håber du er blevet inspireret til at passe rigtig godt på vores vand. Det er, som du har set, en meget vigtig ressource. Tænk bare på alle de lande, hvor de ikke har rent vand, hvor de må gå i dage for at skaffe det, gå i krig for det, eller måske endda leve med alle mulige former for sygdomme, fordi de ikke har rent vand. Der er vi rigtig heldige her i Danmark, at vi har masser af dejlig vand, der bare ligger og venter på at blive pumpet op. Det er absolut en af vores allervigtigste ressourcer. Så bliv ved med at passe godt på vores vand. Tænk over, hvad du smider i kloakken, og drik det så ellers i spandevis. Din krop har godt af det.